der gror noget ind i dit liv, ja, som han ikke ved noget om endnu. Projektet er, at der skal laves teater på et sted, der faktisk er det virkelige sted. Om ikke det er et dokumentar, så er det meget tæt på at være dokumentaren. Prøv at lægge hagen på hans skulder. Det vil sige, at man skaber et teatralt udtryk på et bestemt sted, der rummer en historie, som er tæt på sandheden. Og det er den stemning, vi arbejder i i den fynske landsby, hvor man simpelthen går rundt og oplever scener ved de forskellige huse. Og lidt tættere og lidt tættere. Det at have lyst til at arbejde med at skabe levende historier. Eller finde ud af sig selv. Eller finde ud af et historisk stof. Det er meget, meget dragende og spændende, et spændende univers at arbejde i. Hvis du står, som du står nu, så går du en tur bag om ham. Ups, og kom. Altså, hvis du går bag om, så vi kan se det, og så stikker du hovedet sådan tittebø-agtigt, ikke? Og de mennesker, som kommer, de har jo alle grundforudsætninger. Alle ved, hvad det vil sige at være ulykkeligt forelsket, eller bære sorg, eller være rigtig glad for noget. Og de grundfølelser kan man arbejde teatralt med, mens man bruger de følelser i forhold til de forskellige roller, man lægger frem. Og så må du kigge på hende, om det kan ses. Nej, det kan ikke ses endnu. Så hvis vi siger, at det er ligesom et skelettet næste gang, vi skal lave den her scene, så vil jeg sige tak for i dag. Godt.